Hej, det er Heidi fra Stjernestoffer. Jeg har lovet i forbindelse med denne her nye Blog of the Month BUM-projekt, som vi er startet op 1. januar, lige at lave en lille kort video om, hvordan man egentlig laver applikation. Og jeg vil gerne understrege, at denne her lille video er applikation, som jeg laver den. Fordi der findes cirka, det ved jeg ikke, rigtig mange forskellige måder at gøre det på. Men det her projekt er tænkt som et maskinsyningsprojekt. Man kan selvfølgelig også gøre det i hånd, hvis man har lyst til det. Så er det bare en anden metode, der benyttes. Så jeg starter i hvert fald med at lave den her lille video omkring, hvordan jeg gør det på symaskinen. Jeg har 2 forskellige materialer, som jeg bruger til at tegne over på. Og den ene er det, der hedder SteamerSeam. Dem kan man få i både SteamerSeam-udgaven og den, der hedder SteamerSeam Lite. Og det er som regel Lite-udgaven, jeg arbejder med. Det er ikke på nogen måde, fordi at jeg har aktier i firmaet. Det er bare ligesom det, jeg sælger i butikken. Så derfor får I navnet med her. Og så er det den klassiske Flisofix, som jo er det her papir med lim på. Det kan jeg også rigtig godt lide at arbejde med, men det der er ulempen er, faktisk kan du se, det er faktisk allerede sket her, det er, når det har ligget et stykke tid, eller har suget lidt fugt, så skiller det ad. Og når det når dertil, så skal det ud, fordi det krøller, og det er ikke til at arbejde med, og det flytter sig, og så får du lim på både strygebræt og strygejern og alt muligt, og det er frygteligt. Så jeg kan rigtig godt lide Flisofix til nogle små, hurtige opgaver, men hvis jeg skal lave noget, hvor jeg skal bygge et mønster op, som jo er det, vi gør, når vi laver de her blokke, der skal jo ligesom næsten laves et puslespil, så kan jeg rigtig godt lide at bruge SteamerSeam. Det jeg gør, det er, at jeg har taget det første mønster fra januar, og vi skal jo blandt andet lave ham snemanden her. Så jeg lægger min SteamerSeam oven på mønstret, og denne her SteamerSeam har sådan nogle gule prints på, og det er den side, jeg tegner på. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg går ind og finder motivet, og så lægger jeg SteamerSeam på her, sådan her, og så tegner jeg. Og det gør jeg med en almindelig blyant. Det kan jeg godt lide, fordi den ikke ligesom klatter ud, som en kuglepen kan gøre. Og hvis jeg lige flytter den igen, så kan I se, at hans hoved går ligesom op under hatten. Og der har jeg lavet det lidt til en vane, at når jeg laver sådan noget, så laver jeg lige lidt stiplede linjer der, hvor den skal gemmes. Så kan man jo godt lave en lige streg i stedet for en bue, og så sparer man lige lidt plads og lidt stof, og det bliver ikke så tykt indenunder. Så jeg tegner simpelthen delene op enkeltvis. Så hans høje hat her, den er jo blevet til 3 dele, så der ligesom er den nederste kant, og så er der den der lille kant, der sidder som pyntebånd, og så er der selve hatten. Og så har jeg lige tegnet hans gulerodsnæse med, bare for lige at have lidt forskelligt at vise jer. Så gør jeg det, at jeg, når jeg har tegnet dem her op, så klipper jeg dem lidt groft ud. Og så stryger jeg dem på et stykke stof. Nu synes jeg, at min sorte hat, den skulle være sort. Eller høje hat hedder det, den skulle være sort. Og der kan I se her, jeg har tegnet stregerne, men så har jeg simpelthen sørget for, at der er lidt ekstra rundt om. Så har jeg strøget hatten på noget sort, og jeg har strøget guleroden på noget orangefarvet, og jeg har strøget snemanden på noget hvidt, og så er hattebåndet hos mig blevet sådan lidt turkisagtigt. Når det så er strøget på her, så klipper jeg det ud i stregen, altså helt nøjagtigt i stregen. Og hvis du bruger Flisofix, så har du ikke så mange muligheder for ligesom at flytte rundt på det. Det kan man lidt bedre, når man arbejder med det her SteamerSeam. Og så gør jeg det, at jeg piller papiret af, og når jeg har klippet det ud. Det kan jeg ikke så godt vise her, fordi jeg sidder med et kamera og en hånd. Men jeg klipper det ud i nøjagtig stregen. Og så skifter jeg altså lige til et andet projekt, fordi jeg er i gang med et ret stort tæppe, også med applikationer. Men jeg tror godt, I kan se, hvad det er, jeg mener, når jeg siger det. Så klipper jeg dem ud i enkelte dele. Og så er det, jeg begynder at bygge mit puslespil. Så piller jeg beskyttelsespapiret af. Og så har jeg jo et stykke stof med lim på. Og dem lægger jeg simpelthen oven på hinanden. Og det er jo noget med at få bygget det i den rigtige rækkefølge.
Her har det jo været, ja, det er en skildpadde med en kanin på. Så der er jeg jo simpelthen startet med at lægge de første ting på her. Og så kommer det næste skjoldet på. Så har jeg lagt nogle fødder på, og en mave, og en ekstra mave. Og så en gulerod, og nogle hænder, og så videre, så videre. Så jeg bygger det op i lag med sådan en puslespilseffekt. Og når jeg ligesom er tilfreds, og tingene ligger, som de skal, og ser pæne ud, så går jeg til strygebrættet og stryger. Og faktisk, så gør jeg det her, altså denne her puslespilsbriklægning, den laver jeg faktisk ofte på en strygeplade, fordi når først den sidder lige i skabet, og man tænker, nu ligger de der, så er det rart bare at få strøget det fast, så man ikke skal transportere ind til, altså jeg har mit strygebræt stående i et andet værelse, hvis jeg skal derind, så kan der lige flyve noget væk og sådan lidt, så det er rart at ligesom bare have noget underlag at gøre det på. Man kan også bare tage sit strygebræt hen til symaskinen. Når man skal placere de her mønstre, og nu bliver det lidt forvirrende, for jeg hopper lige tilbage til vores bumprojekt her, så kan man bruge det her mønster som placeringsskabelon. Den kan man lægge på en lyskasse, hvis man har sådan en, og ellers så kan man holde det op til noget vinduesværk, og ellers så kan man altså godt stille og roligt bygge det op ved, at man ligesom, når man har sit bundstof, måle og sige, når man fra kanten og ind skal der være så og så mange centimeter, eller fra kanten og op skal der være, så man får placeret, for man placerede huset først, jamen så kommer de andre dele sådan, de kommer sådan lidt af sig selv, og når man har huset placeret, jamen så kan man begynde at placere, altså træet skal selvfølgelig på først, og så kan man sætte snemanden på til sidst. Så det behøver ikke at være sådan 100% nøjagtigt, at du får placeret dine ting fuldstændig magen til mønstret, fordi du skal nok få effekten og din blok, så den bliver rigtig fin, når du er færdig. Når så det er strøget fast, så skal det jo sys på, og det kan man gøre på forskellige måder. Man kan vælge at sige, her går jeg hardcore, jeg syr det i hånden, så kan man sy knaphulssting hele vejen rundt i hånden, hvis man har lyst til det. Og man kan også bruge sin symaskine, og det er det, jeg har valgt at gøre. Og nu prøver jeg lige at gå lidt tættere på her, så I måske kan se. Denne her kant her, den har jeg lavet med knaphulssting. Man kan vælge at bruge en neutral tråd. Man kan faktisk få noget gennemsigtig tråd, som både fås i en lys og en mørk udgave. Så kan man sy alle tingene på én gang. Men det er nylon, så det kan man ikke stryge så meget på bagefter. Og da det her skal være et babytæppe, som jeg tænker bliver vasket ret meget, kan det også være, at det bliver strøget. Så derfor har jeg valgt en almindelig bomuldstråd. Og så syr jeg simpelthen rundt om alle delene med knaphulssting. Man kunne også vælge at bruge en zigzag. Det er lidt forskelligt, hvilken symaskine man har, og hvad man har af muligheder. Det her er en, det er en Bernina, jeg syr på lige nu, og der har jeg valgt en knaphulssting at arbejde med. Man kunne også vælge at bruge for eksempel den, der hedder 17, som er sådan en tæt zigzag. Det gør du lidt, som du har lyst til. Og jeg vil anbefale dig, hvis du er helt ny i det her applikation på maskinen, at så laver du en lille prøve, og så sætter du dig på din symaskine. Fordi de allerfleste symaskiner i dag, der kan du simpelthen ændre på, om det skal være bredere, eller smallere, eller kortere, eller længere sting. Og det kan altså godt gøre en forskel, alt efter hvad det er, du laver. Om det er små, bitte ting, så er det ret. Dine sting er meget små. Og når du laver noget, der er lidt større, jamen, så kan du lave stingene lidt større igen. Du kan også vælge at lave en anden form for syning. Det kunne være, at du har en sjov søm, du godt kunne tænke dig at bruge. Og det kunne også være, at du havde lyst til at lave en applikation, hvor at man bruger eksempelvis en usynlig tråd. Så kan man køre med en ligeud søm. Nu prøver jeg lige at tage en nål, så det bliver lidt tydeligt at se, hvad det er, jeg mener. Så kan man tage en ligeud søm, som man lægger lige her i kanten indenfor. Det vil sige, at jeg kører ikke ud på bundstoffet, men jeg kører herinde i farven. Og der kan man køre hele vejen rundt her. Det kan man rent faktisk gøre med en broderitrykfod, hvis man har sådan en til sin maskine. Eller en trykfod, der ser et eller andet ud i denne her stil. Der er mange muligheder for at vælge trykfod til det projekt. Men så kan man faktisk gøre det i frihånd. Ligesom når du frihåndskvilter. Og så kan du simpelthen sidde og flytte dit stof rundt, sådan så du stille og roligt får syet alle de her kanter.
Det sparer jo så en masse tid, kan man sige, fordi du kan gøre det med én farve. Og der vil man så her kunne sige, når man så snyder jeg lidt, og så kører jeg ned omkring skildpaddens hale med det samme, så kan man lige lave en baglænssyning herned, og så herhen til den her. Så kan man sy rundt her, man kan lave en baglæns og tilbage igen. Og fordi du gør det med en tråd, du ikke kan se, jamen så kan du sådan set heller ikke se, at du har kørt frem og tilbage flere gange. Så det er en nem måde at gøre det på, hvis man ikke skal vaske tingene, og det ikke skal stryges ret meget. Så ja, det var sådan en meget kort, lille hurtig intro til, hvad jeg gør, når jeg applikerer. Der igen findes 1000 forskellige måder at gøre det på, og du skal selvfølgelig gøre det, der er bedst for dig. Og nu tager vi lige og starter op og får fundet ud af, hvor mange der egentlig syr i hånden osv. Og så kan det godt være, at vi på et tidspunkt skal snakke lidt om applikation og håndsyning. Men i januar måned er det jo denne her fine blok, det handler om, som skal applikeres. Så jeg håber, det giver lidt mening, og ellers så ringer eller skriver du bare til mig. Mailen den hedder bare stjernestoffer@mail.dk. Rigtig god fornøjelse. Hej hej.